Du folgst ja. Efter den er god en dag, så løber vi sænke, vi sænke langt græs. Ja, det var det altså. Kom ikke rundt bolden 2 minutter. Hvis vi har stået i boldbærker, de er så ringe. Ja, jeg synes, vi er lige langt. Ich bin
Det var rent vis. Skal bare blande de fire bedste. Udsat. Udsat. Gracias.
These kids? Yeah. Oh!
15 seconds. Minutes injury time. Mm-hmm.